Fabius. Herrn Ringe? Var det mig, der startede disputaten? Ja. Jeg fortalte Fæsser, at jeg havde lidt svært ved at høre klokken, og så lovede han at gøre noget ved det. Man må sige, at han holder, hvad han lover. Tror du, du går nu ved at bare et toghorn? Naturligvis. Tak. Var der andet? Ja, albumet, tak. Nå ja, det er sandt. Det er i dag. Ja, som tiden dog går. Det føles næsten som om, det var i går, fruen. Tak. Havius, tak. Er der ellers noget, de har brug for? Ja. Stilhed. Et smule fred og ro. Ja! Stop! Stans den larm! Hvad? Sluk! Det er bare, mens jeg træner. Træner? Hvad træner du til? Olympiaden for hørehæmmede, hvad? Det er Robbie. Vil du ikke være med, morfar? Du vil altså godt af det. Åh, tak. Jeg hører udmærket. Det er måske ikke så godt i dag på årsdagen. I dag er det netop 12 år siden af fruen. Ja, jeg mener din mormor. Fabius! På den måde. En kæreste. Morfar. Ja, jeg tror, han er ensom. Ensom? Men han har jo også. Jamen, jeg tror, han savner en kvinde. En kvinde? Hvad skal han med sådan en? Ja, altså, han skal snakke med hende og hygge sig med hende og... Og det der, du mener. Jo, selve det der. Ja. Hvad har han da Fabius til? Fabius. Hvad Fabius laver der god mad? Matchhyvinist. Ej, hør nu her. Vi annoncerer efter en kæreste til morfar. Megabyte. Okay, hvad skal der stå? Enlig herre i sin bedste alder. Nej. Enlig millionær i sin bedste alder. Med hus og bottler. Og to søde børnebørn. Vil du have dem væk? Skriv. Søger enlig kvinde. Hvorfor ikke lave larve? Fordi enlig kvinde til hyggeligt samvær. Adressen, og så skal vi bare sende ind. Hvorfor det? Så skal vi jo betale. Jeg sender dem der bare selv ind. Kan du det? Gutter kan. Herren ringede, Fabius. Sagde jeg ikke, du skulle få ordnet den klokke? Jeg tror, det kommer ud fra indkørslen. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Måske er krigen brudt ud. Ja. Herr Philipsen. Indkørslen er fuld af vanvittige kvinder, der truer med at invadere huset. Oh, er det miljøaktivister? Nej, høj efter politiet! Ja. De er her allerede. To kvindelige betjente. Den ene stak mig den, og den anden stak mig den. Ja, det var jo... I verden. Det er jo fuldstændig! Nikolaj og Nanna! Hov, kom her! Kender I den annonce her, hva'? Det var hans idé. De er ved at trænge ind. Brækker der. Døren Fabius, jeg kender mig i kælderen. Og I to, I kan godt begynde at forberede på en passende straf til jer to. Og jeg vil gerne have tre gyldige forslag. Jeg hader sølvtøj. Måske arver vi det hele en dag. Er der mere pussekræm? Det er også din dumme idé. Morfar er slet ikke ensom. Jo, han er. Men det var bare lidt for mange at vælge imellem. Vi tager ned og mødte dem en af gangen. Ja, ligesom hende, der kom ned igennem skorstenen. Nå, hun er vist for beskidt. Vi skal bare have lokket ud af ham, hvordan hans drømmekvinde ser ud. Hvordan gør vi det? Nå, er I færdige? Ja, det hele er skinnende blankt. Man kan spejle sig i mine vabler. Se, er den ikke flot? Jo, det ser fint ud. Prøv at se, hvor den glimter og skinner og funkler. Jeg synes, jeg bliver søvnig. Det gør jeg også. Bliver du ikke også søvnig, morfar? Søvnig? Du sover. Du drømmer. Du drømmer om en kvinde. Hvordan ser hun ud? Stor. Blød. Varm. Sølvhår. Hun holder mig. Hun vugger mig. Hun kysser mig. Så, det er vist nok. Fik du det? Ja, kæmpe stor og med sølvhår. Den er hjemme.
Hvem er det, Fabius? Ja, det er en... den er... Ja, det er sandelig svært at beskrive. Abandon, baby! Nå, der er du. Store, stærke dreng. Nikolaj! Kys mig, tiger! Men tro mig, jeg sætter skam pris på jeres omsorg. Det gør jeg. Men jeg trænger altså ikke til kvindelig selskab. Og navnlig ikke hende der, det der. Tutti? Ja, Tutti. Nemlig. Og Frodi for deres sags skyld også. Ja. Jeg er færdig med kvinder, siden jeres mormor stak af. Stak af? Jamen, mormor er da død. Nej, hun lever skam i bedste velgående. Hvor er hun? Ja, i øjeblikket ligger hun sikkert og skvulper rundt i et svømmebassin i Rio. På en madras fra Danplast. Danplast? Ja, jeres mormor rejste med direktøren. Nå, og nu kunne der altså ikke lide kvinder mere. Åh, det vil jeg nu ikke sige. Jo, og dog, ja. Jeg afskyr den, siger I børn. De fleste mennesker foretrækker partnere fra det modsatte køn. Men så er der altså også nogen, der, hvordan skal jeg udtrykke det, der bedst kan med deres eget køn. Og jeg... Du prøver altså at fortælle os, at du er... Kald det, hvad jeg vil, men sådan ligger det altså. Så I kan nok forstå, at det må være slut med at invitere fremmede kvinder herhjem. Ikke sandt? Siger du op? Jamen, hvorfor i alverden dog det? Jeg har altid bestræbt mig på at opfylde herrens behov. Men der er grænser. Hvad taler du om, menneske? Jeg kendte jo ikke til herrens specielle behov. Jeg var ikke klar over, at de nærede den slags ønsker. Nå, og det! Og Fabius, det var da ikke mit alvor! Var det ikke? Nej, for søren. Det var noget, jeg bildte børnene ind for at slippe for flere ægteskabstilbud. Ja. Så kender de måske ikke noget til det her? Hvad er det nu for en... Lad mig se i gang. Enlig millionær søger herrebekendtskab til intim samvær. Oh, nej.